smuk fest blev skudt godt i gang i aftes på bøgescenen. Bryan Adams fik alle til at synge med, og David Guetta fyrede op for en kæmpe fest. Velkommen til de smukke nyheder. Om lidt, der kan du finde ud af, hvordan man scorer her på Smukfest. Og senere, der får jeg besøg her i studiet af albumaktuelle Taco Lago. Men først, så skal vi se, vores kamerahold fik ud af at besøge Malte Coyne på bøgescenen i aftes. Jeg hedder Lasse. Jeg hedder Geologi. Two track. Hvordan er det at spille på en festival frem for sådan en almindelig lukket koncert? Lidt mere nervepirrende, synes jeg. Også når vi spiller vores klubkoncerter eller spillesteder, så ved vi ligesom, at folk har købt billet for os og høre os. Og her der kan det være folk, der bare lige vil ned og se, hvad det er for noget. Jeg håber bare, det går godt. Det skal det også nok gøre. Men det var også godt, som jeg havde sagt, så ville det jo nok blive godt, selvom man er nervøs. Måske fordi man er lidt nervøs. Hvem har fundet på den hat der? Den har jeg selv kreeret. Ja, men det er jo bare en Puma-hat og en sådan en fra Tia, en lavkage fra Tia. Vores reporter Dan og David, de har været ude i marken for at finde ud af, hvordan man får en dejlig dame eller en dejlig mand med hjem i teltet. Her kan du se de mange kreative bud. Der kommer rigtig mange drenge og piger på sådan en smukfest. Nogle af dem finder sammen, men hvordan scorer man egentlig? Og hvornår tæller det? Hvad skal man ligesom, tæller det med et lille kys, eller skal man lige, og hvor knaller man egentlig hen, hvis det lykkes? Det er fordi, at vi er ude at lave en slags scoreguide her til festival. Kan I hjælpe os med det? Hvordan scorer man jer? Jamen, man skal også kunne nogle gode jokes og sådan lidt. En hul og en pik kan vaskes. Det er første gang, jeg er på festival og Skanderborg, og selvfølgelig er det jo sådan lidt. Hvorfor skulle man ikke score? Der er jo en masse længere fyre. Har du ikke sådan en festivaltaktik? Jo. Lige om min alder. Scoretrækket nummer 1. Skiltet så er skilt. Og hvad siger han? Er du skilt? Nej, jeg er skilt. Er du gift? Nej, jeg er skilt. Det var en bemærkning, jeg ikke har tænkt mig at bruge. Jeg er glad for piger, og jeg prøver at score, men det ikke lykkes aldrig. Nej, men jeg har scoret i aften. Jeg har scoret de to, der er flotte fyr herovre. Hvem skal jeg komme i aften? Der vil jeg gerne komme. Vi gør lige klar til en score breakdance. Sådan her. Ja. Skål, Lasse! Skål, Lasse! Skål, Lasse! Hvor gammel er du? Og så er vi klar på kærligheden til DM i Ølbong på tid. Dagens udfordrer er Mike the Carpenter Trolle. Ja, jeg forventer bare at gennemføre, tror jeg. Det er 3 øl jo, så vi må se, hvordan det går. Mike har øvet sig på kærligheden siden i lørdag, skal nu forsøge at slå den gældende rekord på 6,9 sekunder. Der er 3 øl i bongen. Mike tager luft ind. Så Mike er i gang. Mike suger. Ja, kan han slå rekorden? Der er han færdig. Det bliver spændende at se, hvad tidtageren siger. Er rekorden slået?
Er rekorden slået? Ja, der bliver rekorden slået. Ask Højs rekord er slået. Mike McCarpen, der trolde, er ny rekordindehaver i triple ølbong på tid. Lige nu holder jeg rekorden jo, så nu håber jeg ikke, der er nogen, der slår den. Så er det jo så at prøve igen. Hver dag her i De Smukke Nyheder, der får vi en af de professionelle anmeldere til at komme med deres mest spiffe anbefalinger til aftens koncerter. Og i dag, der har vores reporter Merle fået fat i BT's anmelder. I dag venter endnu en skøn musikdag her på Smukfest, og jeg står her med BT's musikanmelder. Hvad kan vi især glæde os til i dag? Jamen, hvis jeg var mand, så vil jeg i dag specielt glæde mig til Tim Christensen og The Damn Crystals. Det ved jeg godt, det er ikke særlig originalt, og dem er der mange, der allerede har hørt og sådan noget. Men nu er det bare sådan, at efter min bedste overbevisning, så er lige det der orkester, det er simpelthen et af dem, der spiller bedst hjemme i øjeblikket. Og de er så noget så sjældent nu om dagen, hvor alting skal være så fandens i scenesat og så videre, som et orkester, der godt tør at improvisere og tør at spille lidt ved siden af det, der lige står i nodehæftet, eller hvad skal man sige. Og det er en befrielse, altså. Så dem vil jeg varmt anbefale. For det første, og skal jeg anbefale en til at... Og så for at gøre det nok forholdsvis obskurt for de mennesker, der er her, så skulle man gå ned og høre et gammelt britisk heavyband, der hedder Uriah Heep på Rytmehands meget sent i aften. Man vil nok blive overrasket over både, hvor godt de spiller, og hvor mange numre man i virkeligheden kender. Den fede ting med det er selvfølgelig vores beerpongbord, som vi har bygget til lejligheden, som vi kunne hygge os under festivalen. Oi! Vores stangtennis, vi har lavet med indbygget bæller. Så har vi taget Henning med i år også. Det er vores hest. Han er med for fjerde år i streg. Vi har jo bygget en arena her. Det her, det er hard work med sved på panden. Så der er noget tårer i det, og der er noget kærlighed i den. Det er derfor, den er så fantastisk. Nu har jeg fået besøg af Taco Lago her i studiet. I hvert fald to sidder her, og resten står herovre. Philip og Oggy, forsanger og bassist, I udkommer med jeres debutalbum i dag. Og det er noget, I kalder Psychedelic Gypsy Beat. Kan I ikke lige uddybe det? Jo, man kan sige, for lige at uddybe. Altså, vores musik har udviklet sig utrolig meget, siden vi startede bandet tilbage i 2007, hvor vi før spillede sådan meget, meget hård, punket cigøjnermusik, hvor vi tog nogle gamle traditionals, gamle Balkan tunes, og gav dem lidt rocket, lidt mere heavy twist. Ja. Men så vi begyndte at komponere vores egen musik, og udvikle vores lyd, så begyndte vi at tage det ud i alle mulige andre retninger. Og det er så blevet til det, vi kalder psychedelic gypsy beat. Jeg ved godt, psychedelic nok det mest hypet over at bruge om al musik her på tiden, men det passer sgu egentlig meget godt, altså vi spiller altså det er primært Balkan beat, cigøjner inspireret musik a la Chantel, ja. Sådan, hvis det siger noget. Men så er en psykedelisk twist til det, altså ja. Sådan der bliver meget mere aggressivt og meget mere in your face. Okay. Ja, altså, men meget mere tung, råden, psykedelisk akustisk vibe, som ja. Det kan man være, man kan finde ud af, hvad det er lidt senere, når I skal spille her. Men hvad hedder det jeres album? Debutalbum udkommer i dag og hedder Through the Mud. Og det dækker blandt andet lidt over det der med, at I siger, at I er blevet trukket igennem en masse ting for at komme frem til, hvor I er i dag. Blandt andet en masse fordomme. Hvad går det ud på? Det går ud på, at vi spiller den her genre her, balkanagtig musik og balkanspredet musik. Der er en masse fordomme, en masse branchefolk, der gider ikke røre ved os. Og sådan tænker sig, wow, hvad er det her? Det er ikke så fedt. Men så har vi nødt til at kom frem på den hårde måde, så man bare spiller jobs, og det har vi så gjort de sidste tre år, spillet rigtig meget ind og udlandet, og vi har blandt andet spillet rigtig meget i England og spillet på Glastonbury Festival sidste år. Ja. Som er de få danske bands. Ja. Og der vi har bare været igennem hele mudderet. Og det betyder jo også, at I er et fantastisk liveorkester, jeg har hørt, og I spiller på P3-scenen i aften kl. 18.45. Hvad kan publikum forvente sig af den koncert? Hvad kan de forvente? Den vildeste fest. Ja. Nogensinde kan man sige. Men det skal også sige, vi er mere end bare et festbane. Vi skaber altså den der psykedeliske stemning. Vi skaber altså sådan
til tider rave-agtig stemning, publikum, moshpits og folk... Moshpits? Og jamen, det er, hvor man trækker ud, ja, og så præcis, løber det, sammen igen? Ja, altså, okay. Det er meget punket. Det kan blive ret vildt. Det kan blive ret vildt. Men det skal sige som vores musik, det er også vores koncerter, at ikke en koncert er ens. Altså, vi ved ikke, hvad det kommer til at ske. Så det er stadig lidt uvidshed her, hvad der kommer til at ske i aften. Men nu skal I i hvert fald spille nummer. Det er titelnummer Through the Mud. Through the Mud, det er vores... Så over til stolene her, må jeg gerne. Vi skal lige sige, at det er, vi spiller det akustisk. Det er et akustisk, så det er uden, ikke så vildt. Det er uden effekter, det er uden rigtige trommer. Så, så man skal ned og opleve jer klokken. Ja. Nu er det lige for at give en lille smagsprøve. P3-teltet 18:45. Det er nemlig rigtigt. Husk også med i aftens udsendelse, hvor at hvor Fante blandt andet kigge forbi. Nu er Taco Lago klar her med deres nummer Through the Mud. Every day, why don't you come out and play? Sniffing the past like it's still 88. The blind love for Gucci and Mary Jane. Blossoms on Polaroids and 50-year-old flags. Is that your idea of change? Show me your will to go face the flame.